Hallo og velkommen til Psykiatrisk Hotline. Hvis du lider af tvangsneuroser, tryk 1 igen og igen. Hvis du lider af personlighedsspaltning, tryk 4, 5 og 6. Hvis du er paranoid, ved vi hvem du er og hvad du vil. Læg ikke på, for vi kan spore samtalen. Hvis du er psykotisk, tryk 7, og din samtale vil blive overført til moderskibet. Hvis du er skizofren, lyt nøje, og en lille stemme i dit hoved vil fortælle dig, hvilket tal du skal trykke. Hvis du er maniodepressiv, spiller det ingen rolle, hvilket tal du trykker, ingen vil alligevel svare. Hvis du er ordblind, tryk 9, 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 7, 7, 2, 2, 6, 6, 3, 4, 2, 1, 0. Hvis du lider af hukommelsestab, tryk 8 og opgiv dit navn, adresse, telefonnummer, fødselsdato, personnummer og din mors pigenavn. Hvis du har posttraumatiske stressforstyrrelser, tryk 000, stille og roligt. Hvis du har bipolar forstyrrelse, læg en besked før tonen, eller efter tonen, eller før tonen. Vent venligst på tonen. Hvis du har dårlig korttidshukommelse, tryk 9. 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 Hvis du har lavt selvværd, vær venlig at lægge på. Alle sagsbehandlere har alt for travlt til at hjælpe dig. Hej så længe.